Hej alle sammen og hvad fanden laver du for? Jeg prøver igen. En gang til. Hej alle sammen og velkommen til denne video på RNC. I dag der er RNC holdet samlet igen. Er det godt at være tilbage på kanalen igen? Nej. Nå, okay. Det er virkelig pinligt, når vi møder fans ude på gaden. Jeg synes, det er hyggeligt. Og med små børn. Jamen, det er bare hver gang, de kommer op og spørger sig. Wow, er du okay? Shit! Nu skal jeg altså holde op med at vippe på den stol for helvede. Nå, er vi klar, eller hvad? Yeah. Jamen, det er virkelig pinligt, når vi møder fans ude på gaden, fordi hver gang de siger, ej, prøv lige at se, det er RNC, så står du bare sådan, hvem er du? Og det er sådan nogle 12-årige børn. Så for helvede! Og det er sådan nogle 12-årige børn, de bliver sådan helt bange. Kan vi starte med det første spørgsmål? Yeah! Jeg giver snart op. Jeg forstår ikke, hvordan I tørste med på det her show her. Hvordan bliver jeg stor på YouTube? For en gang skyld, der vil jeg gerne prøve at være seriøs lidt her på den her kanal. Jeg ved godt, at det er utroligt at tro på. Vil du godt lade være med at lave den her lyd der? Det er mere klamt. Først og fremmest, der tænker jeg, at man skal... Vil du gerne være med på den her kanal, eller? Faktisk så var det egentlig hans kanal til at starte med. Jeg har taget den første, der tænker jeg, at man skal sætte en fast dag, hvor man gerne vil uploade. For eksempel, der uploader jeg klokken 4 hver fredag, fordi så ved dine subscribers nemlig, hvornår de skal vende tilbage til kanalen. Derefter der er det godt at have et show på din kanal, så man ikke kan finde andre steder. Man skal ikke bare lave roomtours og challenges og sådan, fordi det kan man jo altid finde på andre kanaler. Og så er det også godt at lave collabs med andre YouTubere, så man kan komme op af stigen den vej frem. Hvad har du af? Undskyld, vækket er der lige. Altså, det er jo egentlig mig, der laver alt arbejdet, så du ved jo engelsk. Hvad er deres spørgsmål? Hvad? Hvad er deres spørgsmål? Ej! Hvordan bliver man stor på YouTube? Kom så med guldkornene. Spørgsmål. Jeg har nævnt til dig, at hvordan bliver man stor på YouTube? Ja, du skal have en kamera. Har vi sat og ventet på det? At du bare skulle sige det? Ja, men Christian, jeg skal lige tænke. Hvad har du tænkt med? Ved du, vi kan også bare hoppe videre til næste spørgsmål, så du skal sidde der og koge hele dagen. Keep your fucking hands to yourself. Hold kæft, det er godt nok et langt spørgsmål, det her. Er mega forelsket i en pige, er faldet i søvn... Okay, jeg spiser min kiks. Er mega forelsket i en pige, er faldet i søvn med tanker om hende i 4 måneder. Er hun virkelig så kedelig at tænke over? At du ligefrem falder i søvn. Men hun er ikke den romantiske type. Hvad skal jeg gøre? Altså, du har simpelthen fundet ud af, at hun ikke er den romantiske type. At du selv har prøvet at være romantisk, eller... Det kan være, hun er til direkte fodsex, det ved jeg ikke. Altså, er du god med damer? Oh yeah! Du skal have en toy. Altså, Robbie Williams. Så en lille kage. Så en lille kage. Hvordan bliver man sjov ligesom jer? Jeg undlader lige at læse det andet spørgsmål op, fordi det, jeg ved ikke lige, hvad fanden jeg skal sige til det. Umiddelbart så er jeg heldig, eller måske uheldig, at have dig som far. Fordi jeg har jo ligesom arvet den humor, som du har. Jeg har ikke umiddelbart set nogle videoer eller læst nogle bøger på, hvordan man er sjov. Jeg tror bare, det er noget, der ligger i måden, man er vokset op på. Hvordan du ser verden, om du ser det som et ondt sted eller som et godt sted. Om du gerne vil sprede grin og glæde, eller om du vil sprede død og ødelæggelse. Jeg vil jo gerne sprede grin og glæde, så det, det falder jo mig naturligt ind og være sjov og ligesom udvikle den evne. Ja. Det er løgn. Nå, okay, tak. Jo mere du arbejder med noget, jo bedre bliver du tæt. Hvad har du at sige til spørgsmålet? Jeg synes ikke rigtigt, der sker noget. Det kommer. Det kommer. Kan du godt lade være med at lave den der lyd der? Det er pisse irriterende. Du bliver bare væk. Vil du godt lade være? Er jeg sjov? Ikke på den måde. Hold mig, Christian. Hold! Han siger ikke, du er sjov på den måde. Kraft, Emil Hort. Han siger, du er sjov på en god måde. Tak, tusind tak. Så vendte vi lige 180 grader der. Hvad skal man gøre for at blive stærk som dig, Christian? Hallo? Ja, nå, undskyld. Han siger til dig, han vil gerne være som dig. Ja. Hvordan ser han ud? Altså, hvis han ser op til mig, så må han jo komme langvejs fra. Altså, sorry. Måske han ligner en fisk. Hvordan bliver man stærk ligesom dig, far? Er det seriøst sådan nogle lyde, du laver, når du træner? Jeg var virkelig bange for, at den der ville hoppe lige fjeset på mig. Wow! Oh shit! Hvordan sætter I jeres hår så flot op? Ja, hvordan sætter du dit hår så flot, far? Har ingen venner. Det er det ikke, hvor nej, god damn! She might be upset, da. Åh, på den måde, så hvis hun er en sød pæn natur. Hvis du forstår, hvad jeg siger. Det kommer. Jeg er din ven. Så har du en. Det handler om at være samlet med de rigtige mennesker. Og lade positive mennesker være med til at indflyde
din dag på en positiv måde. Så er vi nået til det sidste spørgsmål. Yeah! Min ekskæreste har været mig utro. Hvordan kommer jeg videre? Jeg har ikke været ude for, at der er nogen, der har været mig utro direkte. Men måden, jeg kom over min ekskæreste på, det er ved at bruge tid sammen med vennerne. Få tankerne over på andre ting, ud over kærlighed. Lad lige det der med at gokke den af, det må jeg så lige vente til en anden gang. Sorry. Fokusere på de hobbyer, du har. Fokusere på eventuelt skole eller arbejde. Bare få tankerne væk på noget helt andet. Og når du ligesom har fået det bedre, så kan du begynde at måske finde en anden person, som kan være der for dig på den måde, som du har behov for. Enten at du har klamme seksuelle forestillinger, eller du bare gerne vil have en person, som kan forstå dig. Du kan bare gå i byen og snakke med andre mennesker. Hvad laver du så, når du er ude i byen? Jamen, jeg kan godt se, at du har nemt ved at skaffe nye piger i dit liv med de der moves der. Ja. Men jeg har fundet en på Google Gratis. Ja, alle sammen, det var alt for i dag, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at I nød videoen, og jeg håber virkelig, at vi ses næste fredag, når der kommer en ny video der kl. 4.